Julen. God aften. Julen er en hektisk tid. Ja, for nogle af os er det jo faktisk den mest hektiske tid på året. Ja, det må vi jo sande. Og i dag har vi simpelthen fået besøg af en af de her mennesker, som allerede her i midten af februar er begyndt at arbejde på alverdens juleaktiviteter. Ja, I tænker sikkert, det er fiskerne, men nej, ja, det er faktisk dig, Hector Væggensko. Tak. Ja, du arrangerer julefrokoster for alkoholikere og gør et kæmpe stykke arbejde for det her, og det er du simpelthen allerede begyndt på her i midten af februar. Ja, lige præcis. Vi har en masse nye planer her for julen 09, hvor vi skal prøve nogle nye grænser af med de her alkoholikere, hvor de får chance for at vise, at de er også rigtige mennesker. Ja. Hvad er det går ud på sådan helt præcist? Det kræver vist lige en lille forklaring. Indtil nu har vi kørt et meget alternativt projekt, hvor vi har ladt der være alkohol til de her julefrokoster, som altså vi arrangerer. Alkoholikere julefrokosten. Lige præcis. Hvor vi siger maks 2 genstande per mand, og de skal selvfølgelig, de har selv ansvar for ikke at drikke mere end de 2 genstande, og vi prøver også, altså der er ikke mere end 2 genstande til hver. Der er selvfølgelig også sodavand på bordet, som man må vælge at drikke, hvis man ikke kan holde fingrene fra det andet. Ja, men jeg tænker, er der ikke mange, der er kritiske over for det her? For jeg tænker, eller jeg tror, der er mange, der tænker, alkoholikere og alkohol, det er nok 2 ting, vi skal holde væk fra hinanden. Jo, men der plejer jeg at sige, at det er mennesker, der ser alkoholikere som dyr. Dyr eller børn eller fulde mennesker, der ikke selv kan træffe valg. Vi synes, at det er meget vigtigt, at alkoholikerne bliver respekteret som de mennesker, de er. Og at de får det her valg med, og som sagt, der er jo sodavand på bordet, sodavand, meget velsmagende læskedrik. Ja. Og hvad er det, den her forening, du har lavet, hvad er det, den hedder? Hvad den hedder? Vi har ikke noget navn endnu. Vi laver, det hedder bare Alko. Ja, meget sjovt lille navn. Ja, det passer jo egentlig meget godt til ansigten. Men tak fordi du kom, Hector Væggensko, og held og lykke med projektet. Tak for det. Ja. Hold kæft, hvor var det sjovt.